Halløjs folks, og velkommen tilbage til en FIFA 15 her. Det er lige meget. Hvad er der herinde? Fedt. Vi skal faktisk i gang med et single player tournament her. Og jeg kan allerede se, derfor jeg var inde her, det var nemlig på grund af, det var nemlig professionel. Og den her, den er altså på beginner, og der får vi 500 coins, og vi får et gold gift card. Så den starter vi her. Og vi skal spille mod Birmingham City, og jeg ved ikke hvor gode de er. Men jeg har stadig Robin, man skal betale kontrakt. Hvordan finder nu med dem betaler kontrakter her? Actions. Cancel. Hvad står der her? Player detail. Help. Finish trial. Er der ikke noget, hvor der står contracts? Jeg er meget ny til FIFA lige nu. Nej, det var igen. Help doing player details. Jeg bliver sgu nødt til at sælge ham, fordi jeg kan sgu ikke finde ud af kontrakter. Så er man bare på RC eller hvad? Apply manager. Men lad os spille mod dem her. Og vi er advancer. Vi skal lige ekstra spille. Add player. Club. Okay. Han er faktisk for Italien. Han sætter et der. Så har vi lidt bedre chemistry faktisk. De er på 3 stjerner. Vi spiller home. Så spiller de også home. Team management. Lad os lige play matchen. Hvis I kan se mig i baggrunden, så er det... Ej, kan få det lort. Det er sgu da helt utroligt. Nej, hvad fanden laver han? Det er lige meget. Vi player bare matchen. Og som I kan se nu, har jeg sat det på engelsk. Fuck, den har siddet godt, den der, hvis den har røget ind. Og så, hvad fanden laver han? Han skød den bare væk. Ej, hold nu kæft. Kom nu, løb efter den bold der. Jeg vil lige den her. Skill. Det er smukt. For satan, den sad godt, den der. Sådan. Så kører vi. Kæft, den sad godt, den der. Fuck, den sad smukt. Det der, det er fandme noget, jeg kan lide det der. De svedige FC, sådan der. Det er fandme et fedt navn, faktisk. Øj, nej. Skal vi prøve udefra? Nej. Fuck satan. Holy shit, den sad fuck. Nej.
at se den. Prøv at se den. Prøv at se den. Jeg skyder. Jeg tror, jeg var inde i målfeltet. Men fuck. Gå væk, Down den Morrow. Jeg er fandme ligeglad. Og hvis spiller han online, så vil han sikkert få mig til at joine en Xbox Live Party. Men det er lige meget. Fuck, det er så smukt ud, det der. Hvis I skruer nu, så bliver jeg sgu lidt ked af det. De er 3 stjerner. Smukt taget. Så vil jeg bare spille den her tournament her. Så kan jeg også komme med, at jeg bare lige vil spille en online rival match mod et eller andet random hold. Wow, de spiller smukt. Men det var sgu da ikke en god chance til der, mand. Og så kører vi den op til ham der, og så tilbage til ham, og så tilbage til ham, op til ham, tilbage til ham, så vi kan spille med til ham der, og så frem til ham. Wow, det var faktisk rimelig godt spillet her. Så bare have noget fed musik nu, hvis han skruer, ikke? Fuck, godt sige, du var god. Og det var ude for målfeltet, tror jeg. Jeg så ikke lige, hvor det var, jeg skudte henne. Fuck, det er så smukt. Prøv at se. Ja, det er lidt ude for målfeltet. Den er inde i målfeltet, så det var faktisk rimelig nemt. Fuck, 3-0 på 12 minutter. Wow, det er smukt. Smukt arbejde. Nu skal I også godt. Så falder han, mand. Kæft for kraft. Nej, så redder han. Ej, det kunne ellers se flot ud. Ellers rigtig god spilling. Prøv at se den der spilling. Og så op der. Og så fyrer han den. Men han redder den. Change player. Godt se, du skal fyre den. Okay, godt se, nu fyrer du den bare. Du skal bare ind, den skal. Bamba. Anderson. Kæft for den sad smukt. Hvad fanden laver de? Og de krammer hinanden. Jeg fatter ikke lige, hvad de stod og lavede lige før de hoppede sådan op i hinanden. 14 minutter inde i kamp. Ej, sidst. Skal jeg så også... Nej. Vi skal have nogle spillere. Ja. Vi prøver, vi kommer tættere på. Prøv at se, hvor tæt på vi er. Shit. Og nu, vi kan gøre det igen. Selvfølgelig kan vi det. Ej, det er smukt det der, man. Skokko. Fuck, du er god. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg er nødt til fornavn. Jeg gider ikke rigtig at se den der replay der, fordi jeg skal frem i videoen. Frem i videoen. Vi kommer jo aldrig nogensinde videre, fordi jeg scorer så mange mål, men nu er det her også et beginner. Så kan det være, når jeg får nogle goalspillere, jeg måske skulle tage den der... Ej, det er klart. Det er klart. Jeg fik faktisk FIFA 15 i går. Jeg har spillet det så meget på telefonen, at det... Man. Jeg skulle bare lidt mere kraft på, så kunne den godt have siddet i den. Jeg siger ikke, den vil, fordi det kan godt være, målmanden har reddet den. Jeg er nemlig ikke så god til FIFA. Ej, jeg er decent. Hvad fanden var det? Nej, hvorfor spiller jeg den? Nej, jeg skulle have fucking skudt. Det var faktisk rimelig godt. Det blev lidt om det der. Og det er bare en startervideo, så bliver jeg faktisk laver her. Hver morgen. Klokken 3. Nej, vel? Missede han? Nej, det gør ikke noget. Det var også med venstre. 23 minutter. Nej. Skal du ikke op til ham for helvede? Ej, seriøst. Han prøver at drible, og så mister han bolden. Eller så mister han kontrol over bolden. Og skills. Ej, jeg vil bare lige se, om det var sådan, man loopede. Og det er det. Man skal bare trykke på LT. Så looper man.
Og derfor jeg elsker at spille på Xbox, det er på grund af, at der er Legends. Den her. Wow. Satans, mand. Et goal kick. Hvad fanden var det, der egentlig skete? Det skal jeg lige se. Se, der er redning der, og så løber jeg hurtigt ind. Og det fik vi ikke lov til at se. DES. Det er det, jeg kalder mit FIFA-team. Altså forkortelsen af deres navn. Det er DES, fordi det står for de svedige. Det er ikke for nemt det her. Det er faktisk, hvad kan man sige, lidt svært. Vi prøver faktisk lige at spille den herover lidt. Og så tilbage til ham. Og så prøver vi lige at lave et. Ja, det burde jeg faktisk have set den komme. Fordi alle spillerne løber nemlig tilbage. Han kalder på en spiller. Men han skyder alligevel. Der er ikke offside. Så den sad perfekt, den der. Den sad smukt. Jeg ved ikke rigtig, om vi skal spille til anden halvleg. Eller vi skal spille i anden halvleg. Eller filme i anden halvleg også. Eller om vi stopper videoen i anden halvleg. Ved du hvad, lad os bare spille bolden her lidt. Lad os bare få den spillet lidt rundt. Godt spille sammen. Og så vi også kan få nogle FIFA coins, fordi lige så snart du spiller sammen i det her. Så får du nemlig FIFA coins. Også hvis du laver gode indlæg. Så kan du deromkring få 600 FIFA coins af det. Øj, post. Eller stolpe. Hedder det på dansk. Men det er fordi, det er jo engelske kommentatorer. Hvad var det for noget der? Tager vi lige her. Prøv lige at se den her. Laver vi lige den der. Vi prøver bare at spille bolden lidt rundt her. Og så ser vi sgu bare, hvad der sker. Jeg synes faktisk, FIFA-videoerne de ikke skal komme op på de der 11 minutter, som jeg sagde i går. Jeg tror faktisk bare, jeg vil spille den på... Det er omkring de 18 minutter. Omkring til spille en kamp. Og hvis vi så ikke kan optage mere, så er det sådan lidt lige meget. Det er jo lige meget, altså. Ja, det synes jeg fandme også. Vi prøver at lukke den her. 18 minutter. Så laver man lige den her. Wow, Doyle han har fandme meget pace, det er helt utroligt. Gray han har faktisk også rimelig meget. Så. Og det skulle første halvleg. Jeg tror ikke rigtigt, der kommer så mange changes. Så falder begge spillere. Jeg synes FIFA 15, det er sådan lidt... Det er meget fysisk lavet i det, på grund af... Prøv at se, hvad man kan i det. Nej, jeg glemte at trykke... hvad hedder det nu? B. Jeg glemte at trykke B. Det var faktisk ikke et særligt dårligt indlæg. Vi skal have den med guldpark jo. Vi skal jo lave en parkåbning, guldpark. Hvor det er bare en guldpark, men det er jo fint nok, det er lige meget jo. Fuck! Så det der spil. Fuck, det så... Nej. Hold kæft, hvor så det godt ud. Prøv at se det. Og den skyder bare så kraftigt. Hold kæft, den sad godt. Ej, vi spiller mod Premier League. Altså det skal nok blive sjovt at spille den her turnering her. Ja. Vi skal jo først spille turneringen jo. Det er jo ikke bare, om vi vinder den her kamp, så får vi jo bare nogle FIFA coins ud af det.
Ej, det ville være nederen, hvis internet connection, og jeg kan ikke noget snart. Jeg ved godt, vi ikke har en særlig god kemistri, men jeg synes faktisk 44, det er sgu fint nok for et starterteam som det her. Okay, Nico, wow, han har rimelig meget løb i sig. Hvad laver han? Han går ud på banen. Nå, der er mål. Nå, okay. Smukt. Og så alle tilskuerne bag hopper rundt. Sommer. Spiller den altså lidt rundt her. Nej, så står han i vejen. Nej. Dårlig indlæg. Men rimelig godt powershot. Måske. Nej. Ja, rimelig godt blokeret. De er svedige. Jeg synes faktisk, det er et rigtig gangsternavn. De er svedige. Men det er jo fordi, I mennesker derude, I er jo fucking svedige. Ej, han dribler ham der. Det kan jeg fandme ikke lide, han der. Ej, helt ærligt. Så laver vi lige den her. Jeg synes, det er dårligt taget. Defenderne er altid pissegode. Det kunne jo faktisk også godt være, at vi skulle gå ind og fucking lave nogle live transfers. Det er sgu da derfor, jeg havde mit guldteam på telefonen. Det var på grund af, at jeg var så meget inde på de der live transfers der. Smukt. Rimelig godt mål. 9-0, mand. Det er også bare et starterkop, jo. Vi skal jo starte nogle steder, jo. Det er jo kun afsnit 2. Det er et meget farligt moment at stå og drible ind i et forsvar. Når der er spillere rundt omkring en. Det er fint nok, at han tager den, fordi jeg vil bare videre i kampen. Jeg skal lige have ham der lidt fremad. Har vi nogen nede, der er det samme, så har vi spiller vi tilbage til O'Brien, og så lige tilbage til Bamba her. Men det var altså Vincent, det er lige meget. Nu spiller her nu her. Og han kommer lige ind til intercepten. Det er, hvis man trykker A, så løber spilleren efter ham. Ja. Jeg håber fandme sne, det er væk i GTA Online.
dollars. Ej. Så er der sgu straffespark. Nej, så er der sgu også... Nej, vel? Jeg synes, det der med karriere, det kan jeg slet ikke lide. Det er ligesom simulationskampe. Altså, jeg kan godt lide simulationskampe, men... det cross der. Det cross der, det var bare smukt. Fuck et smukt cross, jeg siger det. Prøv at se, hvad de laver. Skubber hinanden væk, og så krammer de hinanden bagefter. Prøv at se det der cross. Prøv at se, hvor perfekt den sidder. Lige ind i kassen. 10-0 til os, så vidt jeg forstår. Yes, 10-0. Det har fandme været en beginnerkamp, det her. Prøv at se, hvor det første mål det var henne. Det var på 4 minutter. Hvor mange FIFA coins? 486. Ikke dårligt. Vi har faktisk kun mistet 2 brugerne af offsides. Så det skulle faktisk rimelig godt klaret. Smukt. Så skal vi spille mod Birmingham City igen, eller hvad? Nej, så skal vi... Hvem vandt af dem her? Det bliver ligegyldigt. Men vi skal så spille mod Middlesbrough, så vidt jeg forstår. Vi har 1000 FIFA coins. Hvorfor har vi det? Det er lige meget. Vi har 1000 FIFA coins lige nu. Og ja. Og så blev vi fandme også level 2 alle sammen. Smukt. Ja, 150 coins, det er sgu da. Nej, det er de der ting, der vi gør noget. Nå. Det skulle fandme være sjovt. Tak fordi I gad med alle sammen. Friendly Seasons. Der skal jeg faktisk lige ind og kigge. Tak fordi I gad med. Det har været en sjov episode i dag. Jeg håber virkelig I nød den. Like videoen og kommenter den og subscribe for at holde jer opdateret til når episode eller afsnit 3 kommer. Vi ses alle sammen i svedige svin. 2 sekunder, der lige kommer sådan en lille warning. Sådan der. Undskyld, hvis kameraet lige rykket så lidt. Sådan der. Vi ses alle sammen. Hej i svedige svin. Husk at abonnere. Ellers så får I ikke jeres daglige dose. Ja, whatever. Hej. Jeg kan finde noget tryk stop.